Men som sagt, i 1800-tallet skete der en masse spændende ting. Blandt andet i 1864, der fik Lars Bjarne Olsen sin første kartoffelfang. Og i 1870 fik han fremdyrket verdens største kartoffel. Der er noget galt her. Ja, en anden sjov ting om Lars Bjarne Olsen er, at hans familie stadig dyrker kartofler i den dag. Så lige åbner dagsen her og søger. Så kan I se her. Det er hans barnebarn, Tim og en barnebarn. Det var bedre. Meget bedre. Active Inspire. Aktiver inspirationen for styr på situationen.